Bring back Danish dude. Efter stream. Hej hej. Fuck, hun var dejlig. Jeg har lært. Kæft, så er der. Altså, min prøste ser grande ud, seriøst i det her. Især når det er, at det bliver sådan lille. Altså, hun er rimelig sådan woke om, hvad fanden hun selv laver, så for mit vedkommende, det er det sgu fint. Self-aware. Huh? Loop eller Mathias? Loop? Hvor er der god loop? Ja, det er det. Fuck, hun er dejlig inden der, mand. Altså, jeg siger bare, Sara, hun er velkommen hjemme hos mig. Altså, jeg siger bare, Sara, hun må gerne låne mit setup til en stream en dag. Det må hun gerne. Så kan folk også se ind i HD. Jeg skal nok tage ind for holdet, boys. Don't worry. Stop. Yo, are you okay? Hvad skete der? Nå, what? Er du? Det er godt at se, at du er mere uskat end uskat. Fuck, you'll be okay. Okay, but they were jumped the same way. It's not to be on television. Det der var så close. Du må have en god aften. Det der var så close. Du kunne slå. Du holder kun op på cykelstien nu. Check din DMS fra mobile pay. Jeg filmer ikke op på dig. Nu gør jeg. Du må ikke filme. Det er jo synd for. Nick. Jeg kommer ned. Nick, han har trukket kørekortet. Nick, okay, prøv her. Uff. Kan vi lige få klippet det her, så jeg kan drille Nick med det. Vil du gerne høre min freestyle? Vil du gerne høre min freestyle? Okay, er du klar? 1, 2, 3. Hvad skal vi have i dag? Burger for i går? Eller kyllingelov? Jeg tror bare, det var det egentlig. Var det? Ja, helt seriøst. Fuck, nej, det må du ikke sige. Jeg tror ærligt lige, du har ødelagt min fucking selvtid fuldstændig. Ja, undskyld. Men jeg sætter alligevel også pris på ærligheden. Hvad skal du bare hjemme af? Ja, jeg skal bare arbejde i morgen. Åh, yikes. Yikes. Det er lidt noget. Ja, yikes. Den freestyle der, den var afset bedre. Fuck, man. Jeg er på Discord. Fra min nøgnekrop. Det kan være. Miniatyrisk. Helt ned i mindste detaljer. Så lige skat kappe. Hvad fanden lyder det, Bassen? Bassen, kan du ikke lige vente til at være det? Jeg lyder lige skat kappe. Og mobile på. Uop! Vi har gang nede på gaden, det er fuld under det! Ej, okay. Er der dags til at streame, eller hvad tid er du færdig, da spørgsmålstegn fra mobile pay? Hvad fanden løber der, Tis? Jeg trykker dig. Det er færdigt, det ved jeg ikke. Der er det 5. Hold lige mærke til, at der ikke har været et i alle klip med mig. Det er fandme GG. Stiger altså bare direkte ind i kameraet der. Jeg prøver lige at holde lidt tættere på, så kan I se, hvor hun stiger hen. Fordi så begynder hun sådan lidt at fokusere. Ja, så direkte op i kameraet, du glor. Streamer baby, man. Ej, hvor er hun sød. Åh, ja. Hun er min. Der var et med mig, men ikke engang på min kanal. Jeg er den ene, der griner. Ej, jeg ligner Ilas S. Isse Wellborn, man. Oh my god. En forældre kommer til at snakke. Nej, man. Det er det lidt for sent at bakke ud nu. Nu synes jeg, Vaila, hun lader, så synes jeg også lige hans skæg. Jeg skal ikke have shampoo på øjenbrynene for at få det ud. Jo, den gjorde. Nej, det kommer op i fart over. Det kan jeg ikke gøre for. Hvad er det der? Det er mig. Sker der? Ej, jeg kan ikke få luft, mand. Kom så. Hvad er det der? Kom så, hvordan er det at være nære? Ha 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 ha!
Altså, what? Nej, mit ben! Ja, kom så, bro. Hopper du i? Ja, jeg gør det, bro. Gør det. Fuck, han er fuld til content. Han kommer tilbage til sommer. Det er 100. Børneprogram for voksne. Knippemand kom. De gamle på t-shirts, bare det mærkeligt, mand. Jeg skal være far! Jeg skal være far allesammen! Bob, tak for din far. Og William også hørte det. Tak for sub. Det kan jeg så ikke. Jeg kan også kun lige smule ned, men ikke så meget. Now that so many people are here, I should give it another try with the flipping, shouldn't I? Yes, we fucking flipped the pancake, dudes! My god. We flipped another pancake! Pancake fucking hype, dudes. Vi har måske... Hvorfor jeg har ikke ét klip i det her video her, men der er en eller anden pandekageklip. Hvad fanden foregår der? Fra Sjælland til Aalborg. Det er en, der hedder Fie Laversen. Jeg ved ikke, om du har hørt om hende. Det er en af de største bloggere i Danmark, og hun snakker om at komme herover. Så der sker rigtig meget. Vi kommer til at spille spil, vi kommer til at hygge os, vi kommer til at have det godt. Det er 24 timer, men det er lange 24 timer. På vej herover. Jeg kan vi godt skulle lidt op herude egentlig. Jeg er lige fedt dagen i sekseren. Ej, dude. Fucking hell, dude. Nej, bro. Nej, man. Hvad mener de, man? Den tror jeg bare, jeg lader blive. Oh, fuck, man. Han lige blitzet, eller hvad? Var det mig? Ja. No shit. Ja, nummer 2, hva'? Jo, er det ikke en 60-zone? Nej, det er en 50-zone. Er det en 50-zone? Ja. You're kidding, dude. Ja, det jeg kører 60. No! Uff. No! Kom det med på? Ja, det kom med på spil. Oh, shit! No! What it's up? Nej, det rammer dig, mand! Nu er du langsom. Ikke dårlig bøden, nemt. Jo. Ej, ikke så godt mine bryster, det der. Gullet, det knirker, mand. Hvorfor skal Pia aldrig være så klamme? Uff. I found it funny though. How nip slip. Nej, hvad? Damn with that. Og det er et klip af mig, men ikke engang fra min kanal. GG.
gider ikke mere. Godt se, krog bare sådan alkohol der på, mand. Luk det. Fucking GG, man. Jeg tager bare ikke med i nogen af dem, man. Det er fandme skuffende. Skal du også få lavet brusen, tror mig, der trækker flere seere eller noget? Jeg tror, enhver Twitch-streamer, der får lavet patter, det er faktisk mere en investering, end det, så, end det så meget andet.